Jeg har valgt en overskrift for mine øjeblikke her, der hedder fra frimodighed til fængsel og tilbage igen. Fra frimodighed til fængsel og tilbage igen. Prøv lige at sige, og tilbage igen. Sådan der. Vi tager udgangspunkt i Matthæus evangeliet, kapitel 11, hvor vi kommer ind i teksten på et tidspunkt, hvor Johannes Døberen er endt i fængsel. Vi læste tidligere i evangelierne, at Johannes han har startet sin karriere som omvendelsesprædikant med fyr og flamme, og han har gået i fuld frimodighed og har kommunikeret til Israels folk, til jøderne. Her er Guds lam. Jesus er Guds lam, som kommer og tager verdens synd. Så han har altså startet sin tjeneste, sit liv i fuld frimodighed, men nu er han endt i fængsel. Og vi læser sådan her fra Matthæus 11, vers 1 til og med 6. Da Johannes i fængslet hørte om Kristi gerninger, sendte han bud med sine disciple og spurgte ham. Og så siger Johannes sådan her: er du den, som kommer, eller skal vi vente en anden? Jesus svarede dem: gå hen og fortæl Johannes, hvad I hører og ser. Blinde ser, og lamme går. Spedalske bliver rene, og døve hører, og døde står op, og evangeliet forkyndes for fattige. Og så siger han til sidst: og salig er den, der ikke forarves på mig. Jeg elsker sommerkamp, og jeg synes, vi har haft en helt fantastisk uge af den forgangne uge her i Mariager. Og jeg kunne stå her og bruge al min tid på bare at liste op ting, som vi kan være taknemmelige for, vi har oplevet den her tid. Men jeg sad også og reflekterede over i dag og så videre, og tænkte sådan, hvad skal man lige dele? Og jeg kom faktisk til at tænke på, hvis der er én ting ved sommerkamp, jeg aldrig nogensinde kommer til at forene mig med, så er det den her, hvad skal man sige, det her potentiale for akavede situationer, når man skal hilse på hinanden. Er der nogen, der relaterer til det? Jeg har hilst på Michael Schlosser på fire forskellige måder på fire dage. Første dag, der kom jeg gående, og jeg snakkede i telefon, mens jeg gik forbi ham. Og så det var ikke lige der, det var nærliggende med krammeren, så jeg peger bare på ham, imens jeg går videre. Og han står tilbage og sådan peger på mig, og vi går videre. Og dagen efter, så møder jeg ham igen, og der sidder han så og snakker med nogen, og sådan, tiden er heller ikke til krammeren nu, så jeg giver ham bare peace-tegnet og går videre. Og han sidder i sofaen, han laver lidt den her med brillen, og så gør han sådan her til mig. Og så er jeg sådan, okay, det begynder at blive akavet det her, hvornår kommer tidspunktet, hvor vi kan kramme? Og så kommer vi til tredje dagen, og jeg sidder over på Merge, som er ungdomsbordet her på sommercamp, og jeg sidder og spiller et spil, og lige pludselig så er der bare to kæmpe mandehænder, som ligger sig på mine skuldre. Og så vender jeg mig om, og så er det Michael Schlosser, der står der. Og jeg er sådan, okay, det her det er akavet. Det er som om, at kvoten for, hvornår man kan give en anden krammer, den er opløbet. Jeg skulle have krammet ham, jeg skulle have sagt ordentligt hej. Nu, så bliver jeg bare siddende. Det mest akavet er, det gør hans hænder også. Og han står i 15 sekunder og bare har sine hænder på min skulder, og så spørger han, hvad så, vinder du? Så går han bare videre. Men heldigvis dagen efter, så mødes vi og får endelig krammet det, som om at, okay, det er sådan, man gør her på sommercamp. Jeg har det vildt akavet med de her akavede øjeblikke, hvor man ikke helt ved, hvordan man skal hilse på hinanden, så jeg er faktisk blevet det, man kalder en sidste øjebliks hilser. Kender det, når man kommer gående på gaden, og man møder nogen, som man kender, men der er lang tid til, at man ligesom krydser hinandens veje, så det er sådan, hvornår har vi øjenkontakt, så kan man bare kigge ned, og så, hey. Den anden dag sad jeg på café med Simon, som lige har lidt lovsang her, og så ser jeg en af mine venner komme gående på lang afstand, og jeg er sådan, okay, nu skal jeg time indgrebet her som sidste øjebliks hilser. Så han kommer gående, og i det øjeblik, han kommer gående forbi, så panikker jeg. Så jeg peger bare på ham, og så råber jeg bare, mate! Problemet er, han har høretelefoner på, så han går bare videre. Og Simon, han flækker bare af grin over mig. Men det her billede med, at jeg ligesom rækker ud efter en bestemt respons, siger, hey, mate, jeg henvender mig til dig, jeg vil noget med dig, og han bare går videre. Jeg tror faktisk, at der er mange herinde, som kan relatere til det billede i vores liv. Det kan være, du kom på sommercamp sidste år, du oplevede, jeg er inspireret, jeg har tro for fremtiden, jeg har tro for det kommende år. Jeg har fået nye drømme, jeg har fået nye udfordringer, jeg vil hjem og give mig selv i kast med. Du ligesom henvendt dig til det forgangne år, du har rækket ud efter det forgangne år, men ligesom min ven, der bare gik videre, kan det være, du har oplevelsen, at året bare er gået videre. Det her år blev ikke, som jeg havde regnet med. Jeg havde troet, at de her ting skulle ske, men Gud, hvor var du? Jeg havde regnet med, at jeg skulle træne de her ting, jeg havde regnet med, at den her drøm, den skulle blive til virkelighed, men det er ikke sket. Og følelsesmæssigt kan du måske relatere til oplevelsen af at være som i fængsel. Johannes er bogstaveligt talt i fængsel, han er stok, han sidder i fængsel, og så kommer han i tvivl om alt det, han selv har prædiket. Hvorfor? Hans overbevisning er blevet til usikkerhed. Hvorfor? Fordi hans forventning til hans liv ikke stemte overens med hans virkelighed. Han havde oplevelsen af, jamen jeg ved, jeg skal være omvendelsesprædikant, jeg ved, jeg skal sige de her ting, jeg ved, jeg skal gøre de her ting, men nu er jeg endelig i fængsel, det havde jeg ikke regnet med. Jesus, er du virkelig den, du siger, du er? Kan jeg virkelig stole på, at du er den, du siger,
du er. Hvad sker der, når vi oplever det her sted? Vi begynder at kultivere to former for tvivl. Selvtvivl og Guds tvivl. Er Gud virkelig med mig? Har jeg virkelig det, der skal til? Og hvad sker der, når vi er i det spænd der, hvor sådan, den der tvivl begynder at ramme os? Så er det som om, vi begynder at trække os lidt tilbage. Så er det som om, at jeg tør ikke længere drømme stort. Jeg tør ikke længere gå efter det, som jeg oplever, at Gud inspirerer mig til. Det er nemmere bare at trække mig. Det er nemmere ikke at strække mig på ny, men bare at trække mig og holde mig til det nemme. Det er nemmere ikke at drømme stort, for så bliver jeg ikke skuffet. Det er nemmere ikke virkelig at engagere mig i kirken, fordi så bliver jeg ikke såret. Det er nemmere ikke virkelig at lægge mit liv ud, fordi så er der ingen, der kan gøre mig noget. Problemet er, at som efterfølgere af Jesus har vi ikke længere rettighed til bare at leve liv, der er nemme. Vi er ikke kaldet til at leve liv, der er nemmere. Vi er kaldet til at leve liv, der er større. Og hvor tit finder vi ikke os selv i spændet mellem nemmere på den ene side og større på den anden side. Hvor vi står sådan i midten og sådan, jamen jeg ved godt, jeg er kaldet til det større, men det er bare nemmere at gå herover. Det eneste, vi kan, det eneste, vi skal forholde os til hver dag, det er, vil jeg trække mig, eller vil jeg strække mig? Og udfordringen til os i dag, det er, det er kun, når vi strækker os, at vi er formbare. Det er kun, når vi er derude, hvor vi siger, Gud, jeg har brug for dig, jeg har brug for din Helligånd i mig, for at alt det, som jeg oplever, du kalder mig til, alle de drømme, som er i mit hjerte, kan blive til virkelighed, så har jeg brug for dit nærvær. Det er kun der, vi er som blødt ler, som Gud kan forme. I det øjeblik, vi trækker os, så størkner vi. Man kan ikke forme størknet ler. Så hvad gør vi for at bevare frimodigheden, i stedet for at ende i det her følelsesmæssige fængsel? Jeg synes, det er sjovt, at Johannes giver udtryk for sin tvivl, efter han har hørt om Kristi gerninger. Det sjove er faktisk, i endnu højere grad, hvordan Jesus responderer på Johannes. Han siger, gå tilbage til Johannes og fortæl ham, hvad I hører og ser. Blinde ser, døve hører, lamme går, spedalske bliver rene og døde står op. Hvad er det? Det er jo bare Kristi gerninger en gang til. Jesus, har du ikke forstået, at det var lige præcis på grund af det, at Johannes lige pludselig gav udtryk for sin tvivl? Hvorfor siger du til ham en gang til? Altså, har du ikke fanget, hvad det er, hans problem er? Hvad er det, Jesus prøver at lære Johannes? Han prøver at lære ham at kigge en gang til, og at kigge korrekt. Det er som om, Jesus prøver at sige til Johannes, svaret er lige for næsen af dig, men du bliver nødt til at kigge på min måde. Johannes problem, det er ikke, hvad han betragter. Johannes problem, det er, hvordan han betragter. Johannes problem, det er ikke, hvad han betragter, men det er, hvorfra han betragter. Hans omstændigheder har ændret sig. I starten, der gik han i frimod, og han forstod, okay, det er det her, der er mit kald, og jeg kan ligesom forstå, at der er blevet profeteret de her ting om mig i det gamle testament, og jeg ved, at min virkelighed og min forventning hertil, de er ligesom, de korresponderer, så jeg ved, hvad jeg skal, men lige pludselig er han endt i fængsel, så man ikke forstår, at det er hans kald, der har ledt ham ind i fængslet. Ikke fordi Gud prøver at straffe ham, men fordi han har været trofast mod sin drøm. Han har været trofast mod de ting, som Gud har kaldt ham til, og man har talt ind over hans liv. Men hans omstændigheder har ændret sig, og lige pludselig så kan han ikke se det, som Jesus vil ham til at se, når han kigger. Det er så menneskeligt, at vores omstændigheder begynder at ryste vores bekendelse. Vi kan alle sammen relatere til det. Jeg havde regnet med det her, Gud! Hvorfor kæmper mine børn med den her sygdom? Hvorfor kæmper min teenage-søn med de her oplevelser i klassen? Hvorfor er min ægtefælle begyndt at opføre sig på den her måde? Hvorfor går det sådan her i kirken? Jeg havde ikke regnet med det her. Jeg havde en drøm om, at jeg skulle være her nu på det her tidspunkt i mit liv. Du begynder at kigge anderledes på dig selv. Du begynder at kigge anderledes på Jesus. Så Jesus prøver at lære ham at sige, hey, jeg er ikke ude på at straffe dig, Johannes. Men du har glemt, hvem det er, der virkelig er herre. Du har gjort dine omstændigheder, du har gjort din måde at ligesom prøve at forudsige fremtiden til herre i stedet for mig. Men Johannes, jeg er stadig herre i dit liv. Jeg er stadig ham, som har besejret døden. Jeg er stadigvæk kongen af kosmos. Jeg er stadig ham, som ved, hvad der foregår i dit hjerte. Du bliver nødt til ligesom at vende igen og forstå, at der er omstændigheder, og så er der mig. Du bliver nødt til at forankre din frimodighed i din frelser, og ikke i din fængselscelle. Vi har alle sammen fængselsceller, vi har alle sammen områder i vores liv, og det føles som om, vi følelsesmæssigt, erfaringsmæssigt er i et fængsel. Jesus siger til os i dag, jeg ser det fængsel, jeg ser, hvad du kæmper med, men du bliver nødt til at fange din frimodighed. Ikke i, hvordan fængslet ser ud, men hvem din frelser er. Kun når vi er i frimodigheden, er vi formbare.
Kun når vi ser, okay Jesus, du kalder mig til og ligesom forankre min frimodighed i dig som min frelse, så tør jeg igen at strække mig, fordi du strakte dig for mig. Du gav alt for mig. Du trådte ud af bare det, som var nemt. Du forlod al herligheden i himlen for at give dig selv for mig, for at tømme dig selv for mig. Og når jeg ser det, når jeg ser, at du gik længere, end nogen overhovedet kunne bede om, så tør jeg igen at strække mig, fordi du er ikke bare et fjernt forbillede, men du er min frelser her. Og nu. Amen.